FSH og LH regulerer dannelsen af sædceller. LH gør det, fordi den stimulerer Leydig-cellerne til at producere testosteron, og FSH stimulerer Sertoli-cellerne til at producere receptorprotein. Så når FSH har gjort det, kan receptorproteinen binde sig til testosteronen, og sammen så stimulerer de stamcellerne i sædrørene til at dele sig til sædceller. Leydig-cellerne de medfører også de sekundære kønskarakterer, og testosteron den påvirker også mandens kønsdrift og rejsning. Det er meget vigtigt, at der er en hormonbalance, og den kommer ved feedback-mekanismer, som kontrollerer det. Produktionen af det ene hormon påvirker derfor produktionen af det andet hormon. Negativ feedback, det er for eksempel, når produktionen af LH er høj, så øger det også produktionen af testosteron. Og så når testosteronniveauet er højt, så sænkes LH-produktionen, og derved også testosteronniveauet. Og sådan kan man egentlig gå i cirkel og cirkel og cirkel. Så vil jeg lige forklare lidt om fertiliteten hos mænd, og hvordan det bindes med, hvor mange sædceller de har. I kan se på figur 2, at det stiger meget drastisk, jo flere du har, eller jo flere sædceller per milliliter du har, jo større fertilitet har du også. Indtil man når omkring 75 millioner sædceller per milliliter, så hvor derefter begynder det at stige lidt mere, uden så meget hældning. Og det betyder altså, at det er godt at have mange sædceller, men når man når over de 75 millioner, så gør det ikke noget, om man har 100 millioner eller 200 millioner, fordi udfaldet næsten er det samme i fertilitetsprocent. På figur 1, der kan vi se, at antal sædceller hos manden per milliliter er faldet drastisk i de sidste 70 år. Og det kan vi, fordi linjen er faldende. Der er blevet lavet et gennemsnit af den danske mands antal sædceller, og det er så blevet skrevet ind her, og vi kan se, at det falder bortset fra mellem år 2000 og 2010, hvor det begynder at stige lige så stille igen. Nogle stoffer, der mistænkes for at have en hormonforstyrrende effekt, det kan være stoffer fra cremer eller shampoo, som for eksempel kan have en androgenvirkende effekt af at være et androgenvirkende stof. Det vil sige, at det binder sig til at aktivere testosteronreceptorerne, hvilket gør, at man bliver påvirket i en handlig retning. Og det er også det, som man bruger, hvis man vil have doping, fordi det er muskelopbygning. Derudover så findes der også noget, der hedder antiandrogen virkende stoffer, og det er de stoffer, der binder sig til testosteronreceptorerne, uden at aktivere dem. Og det kan egentlig være meget smart, fordi man kan bruge det til behandling af prostatakræft. Dog kender man ikke den samlede effekt af alle de her stoffer, hormonforstyrrende stoffer, så derfor kan det have en cocktail-effekt, hvilket betyder, at selvom der er flere, altså selvom hver enkelt ting er god i sig selv, så er de ikke nødvendigvis gode sammen. Og det kan man så undgå ved at købe Svanemærket, som er uden parabiner. Den måde, som de her østrogene stoffer, det påvirker manden på, det er, at det giver en ekstra negativ feedback, hvilket hæmmer LH-produktionen, og derved også testosteronproduktionen. Og så når